that I hear any day. Hej alle sammen. Og nu skal jeg tegne med min magiske fly. Der falder papir ned. Nå, pyt. Jeg skal bare tegne alligevel. Hov, jamen, hvad er det? Jamen, det ligner jo. Jeg bliver helt sulten, det er jo en ost. Eller, nej, det er jo ikke en ost. Det er jo månen. Men det, så, det kan jo så være, at der sker et eller andet med en måne nu. Kører med. Der skete noget forfærdeligt. Den magiske kugle er gået i stykker. Men heldigvis er dyrene og lægen ude for at hente en ny kugle. Og jeg håber, de finder en ny kugle. Hov, jamen, Lulu, du er jo også her. Nej, det var da hyggeligt. Men julemand, som du jo ved, han sådan en julekugle. Den kom her på jorden. Det var at for 65 millioner år siden, der levede der jo dinosaurer her på jorden. Og så var det, der kom jo en meteor. Og faktisk ind i den meteor, der var julekuglen. Og det var den, du bruger, julemand. Men der er også dinosaurer på månen. Det har jeg faktisk fundet ud af. Og på månen, jeg tænker, at vi så skal rejse til månen. Men jeg har hørt, at der kommer en meteor på månen meget, meget snart. Og, og det er jo det samme i den meteor. Det er jo også en julekugle. Så jeg tænker bare, at vi skal skynde os hen til månen. Og så skal vi fat i den julekugle, som der er inde i den meteor. Kom, julemand. Jamen, vi teleporterer bare til morgen, og roer du den første, der går ind. Ja, så er det dig, zebra, og så er det dig, panda. Der er den næste, jeg går bare ind. Og dig, giraf. Og så bagefter dig, elefant. Og så skal jeg jo også selvfølgelig med. Drille nisser, I overtager lige butikken. Okay, hej hej, vi ses snart igen. Det er dejligt at være her på morgenen, ikke, Lulu? Hvad der lukker? Nå, jamen, jeg har jo altid undret mig over, at egentlig morgenen lavede af ost. Men det ser det jo ikke ud til, eller gør den? Tag lige en gang, prøv lige en gang at hive ud af. Ah. Jamen, det er, jamen, morgenen er jo lavet af ost. Så er vi i Sverige. Her er vi på vej til Kulebjerg, eller Kullen, som det også kaldes. Først kører vi igennem den hyggelige by, Mølle. Her på Kullen er der en flot natur, hav, fugle og grotter. Måske er der dinosaurer i grotterne. Ja, så er vi på Kullen, og der er fyrtårnet. Wow, sikke en udsigt. Her er vi helt nede ved vandkanten. Så har vi fundet en grotte. Er dette mon en dinosaurgrotte?
Så er vi på vej op fra grotten igen. Lulu, Tito, Stille. Dinosaurer? Det forstår jeg ikke. Det uddøde jo for 65 millioner år siden. Det er da mega mærkeligt. Altså, allerførst i Faxe, der var der også dinosaurer. Og så på Møns Klint, der var der også dinosaurer. Og så også her. Hvad sker der? Hej, hej. Vi ses i morgen.